Ja, god aften og velkommen til disse stadig mere dramatiske tider, og det virker jo mærkeligt at sige det, fordi det har jo været ret hæsblæsende tidligere, men det er alligevel som om, at der er en acceleration. Altså at raten af nye afledningsmanøvrer, man hele tiden kaster på banen, stiger. Og nu har vi cirka 6 uger tilbage til midtvejsvalget i USA, og det er det, som ligesom er det, alle er fokuseret på. Fordi man ser det fra ikke bare Storbritanniens side, men også alle disse ufattelige myriader af efterretningsagenter, som samarbejder med dem, både dem, der officielt er efterretningsofficer i efterretningstjenester, men også dem i medier og andet sted, som er med i kampagnen for at få fjernet Trump. Så ser man ligesom en stadig større desperation. Fordi man ser midtvejsvalget som måske sidste chance for at få stoppet Trump. At hvis man nu, fordi der normalt ikke kommer så mange ud og stemmer til de her midtvejsvalg, hvis man nu har en lav valgdeltagelse, så kan det jo være, at de gamle partisoldater, både fra det demokratiske parti og fra det republikanske parti, tropper op og stemmer på nogen, som ikke er lojal mod Trump. Og så kunne det jo være, at man kunne sammensætte en kongres, som kunne rejse en rigsretssag imod Trump, og så kunne man jo på den måde få ham afsat. Og der er mange visser i det. For det første, så er der jo selvfølgelig et helt åbenbart problem i form af, at Donald Trump jo ikke har gjort noget forkert. Han har ikke begået nogen forbrydelser. Hvilket for øvrigt dem, der kører kampagnen for at lave en rigsretssag, som Al Green i Texas, en af demokraterne, som har været den, der har været mest fremme med det, åbent erkender. Jamen Trump, han har ikke jo forbrudt sig mod loven. Men det er også ligegyldigt. Fordi det her drejer sig om, det er at komme af med Trump. Og vi ved jo alle sammen, at Trump, han er grim mod kvinder, og han kan ikke lide sorte, og han kan ikke det ene og det andet. Og derfor, så skal vi have ham afsat. Og igen, er det her lidt absurde teater, fordi er han så det? Er Trump sådan en, der er grim mod kvinder? Altså, alle kan jo huske Grab Him by the Pussy, som var sådan noget, der lå langt tilbage i tiden, og som man så kørte op af Hillary's kampagnen. Og så har man forsøgt med Charlottesville forskellige ting, ligesom at sige, at Trump på en eller anden måde skulle være racistisk. Hvilket han ikke er. Hvilket slet ikke passer ind på hans profil som en mand, der så at sige har levet hele sit liv i New York City, hvor man er noget, hvor man slet ikke kører den vej, så at sige. Men ideen er, skab et eller andet billede, som ikke har noget at gøre med virkeligheden, og så brug det til at skabe politik, til at lave, så at sige, gør det af med ham. Hvilket for øvrigt er det, man har gjort hele tiden. Altså igen, hvad er det, man har fra allerede inden han blev præsident, har forsøgt at bruge mod Trump til at få ham afsat? Jamen, det er Russiagate. Det er historien om, at han konspirerede sammen med russerne, sammen med Putin. Hvilket der ikke er nogen dokumentation for overhovedet. Det er rent fup. Men det gør ikke noget, så hvis man nu kan sælge historien, hvis man nu kan få folk overbevist om det, så kan man så få det gennemført. Og det er jo helt vildt, at vi har nu en situation, altså nu nærmer vi os midtvejsvalget. Det vil sige, at altså det er jo snart to år siden Trump blev valgt som præsident. Siden har vi haft den mest beskidte kampagne nogensinde mod en amerikansk præsident, som har været kørt af alle de store medier i USA, men også i hele den vestlige verden, som har været dybt integreret med efterretningstjeneste, det amerikanske justitsministeriet, FBI, CIA osv., og været dybt involveret, både før Trump blev valgt og efter Trump blev valgt. Det er vildt, men ingen snakker om det. Det er jo det, der burde være historien. Det er skandalen. Det er den største skandale i USA's historie uden sammenligning. Watergate er vand i sammenligning med det her. Det kan være derfor, det hedder Watergate, ikke? Det her, det er the real stuff. Og pointen er, det burde være historien. Det var det, alle burde snakke om. At her har vi haft igennem mere end 2 år, en sammenhængende, vedvarende, systematisk kampagne for at få fjernet den folkevalgte præsident i USA.
Det er vildt. Men det er ikke det, der er historien, vel? Historien det er, jamen Rusland er en voksende trussel. Russerne kommer, Putin gør dit, Putin gør dat, osv. Syrien ikke. Men Bashar al-Assad, han bruger giftgas mod sine folk. Man skaber alle disse falske historier, som man kører maksimalt op for at manipulere folk. Selv om man er så hensynsløs, selv om man lyver, så vandet driver af det, selv om fake news er en underdrivelse i form af, hvad medierne gør, så virker det bare ikke. Det er ikke dem, der kører verden. For det første, man er ikke kommet af med Trump endnu. Og jeg vil sætte et meget stort spørgsmålstegn ved, at det lige pludselig skulle lykkes nu her, den 6. november, at de amerikanske vælgere så pludselig vender Trump ryggen, og pludselig siger, at demokraterne, I har gjort så meget for os, derfor så giver vi jer nu magten i Washington. Fordi jeg har intet gjort, og det eneste, de har gjort, er at køre kampagne mod Trump, fordi de regner med, at alle andre hader Trump lige så meget, som de gør. Men det gør almindelige amerikanere ikke. De går mere op i, jamen, hvordan går det egentlig? Bliver der skabt arbejdspladser? Hvordan går det i skolen? Voksende problemer med narkotika og alt den slags ting. Altså, de er bekymrede over, hvilket liv de skal få, hvilket liv deres børn skal få. Ikke, hvad aviserne skriver om Donald Trump. Så havde man jo så en gigantisk og langvarig kampagne for, hvad kan man sige, for at narre Trump til ligesom at spænde ben for sig selv. I form af mobilisering for et nyt amerikansk angreb i Syrien. Altså igen, jeg vil ikke gå igennem hele historien, men vi har haft to tidligere mobiliseringer, hvor man har lavet et FUP gasangreb i Syrien, altså hvor oprørerne har iscenesat et angreb, filmet det, postet de, sat de her videoer ud på YouTube og på internettet, og så med de britiske medier i spidsen, så har verdenspressen så sagt, se, der var et giftgasangreb. Det er Bashar al-Assad, den syriske præsident, der står bag. Han skal straffes. Og så har man fået Trump med på vognen. Til ligesom at hoppe i med begge ben. Vi skal ikke acceptere, at han giftgasser sin befolkning. Vi skal gøre noget. Uden at man selvfølgelig stille det indlysende spørgsmål, hvorfor pokker skulle han gøre det? Det giver ingen mening. Hvorfor skulle Assad kaste giftgas på sin befolkning? Der er intet at vinde ved det. Der er ingen militær fordel. Det er kun problemer. Det spørgsmål burde man have stillet. Det er ikke blevet spillet, og to gange har man fået Trump til at hoppe i med begge ben. Og nu havde man det hele planlagt en gang til. Man har genoptaget hele Shripal-historien osv. osv. Rusland, ikke? Giftgas. Og så havde man, og det ved vi, for russerne har det hele på film, kan man sige. De har optagelserne af, hvorledes at briterne har været i gang med, blandt andet med noget, der hedder Olive, sådan en privat her, de har, der opererer ud fra Dubai. De har simpelthen forberedt det nye giftgasangreb, som de så skulle beskylde Bashar al-Assad på, når den syriske hær gik i gang med offensiven ind i Idlib-provinsen. Altså fordi, som de, der har fulgt med, vil vide, den syriske borgerkrig, hvis man kan kalde den det, er ved at være slut. Men der er stadigvæk 40.000 oprørere, terrorister, hvad vi nu skal kalde dem, tilbage i Idlib-provinsen. Mange af dem faktisk er kommet derhen gennem at blive blevet evakueret fra andre områder, som de ikke længere kunne holde. Og så har den syriske regering her sagt, i stedet for at kæmpe til sidste mand, så har man sagt, jamen okay, I får frit lejde for at tage til Idlib. Så er vi af med jer, så kan vi genopbygge det her område, så kan befolkningen komme tilbage igen, så kan vi stoppe krigen. Nu er de så der, og det er helt åbent anerkendt, også af USA, at en stor del af dem, der er det, det er Al-Qaida, så at sige. Det er de samme folk, som var dybt involveret i terrorangrebet 11. september 2001 i USA. Ingen hemmelighed. Nu har de så skiftet al-Nusra, de skifter navne sådan ind imellem, men essensen er det samme. Der er intet godt i dem. Og så kan man jo så spørge det første spørgsmål, jamen hvorfor har Vesten støttet dem gennem 5 år? Hvorfor vil vi gerne have, at sådan nogle terrorister tager magten i Syrien og kan bruge det som en base, som vi også så med Islamisk Stat, til at lave ulykker alle mulige andre steder? Men hvorom alt er, at nu er man kommet til punktet, hvor den syriske regering her, sammen med sin russiske hjælp, havde sagt,
jamen nu kan vi så begynde at gøre arbejdet færdigt, fordi kan vi nedkæmpe dem, så har vi renset Syrien for den her bevægelse. Og det var så det, man håbede på, og så har man så mobiliseret i medierne for, at nu kommer det, nu kommer det, nu kommer det. Og så havde man forberedt det hele med, at når man så gik i gang med angrebet, så skulle man råbe folkemord, folkemord, folkemord. Og så skulle man sige giftgas, giftgas, giftgas. Og så skulle man få, sagde man åbent, for USA, Storbritannien, Frankrig, måske til med også Tyskland, til at gå ind og bombe i Syrien. Den her gang alvorligt. Og så kunne det jo også godt være, at man lige kom til at få en direkte militær opgør med Rusland, som jo er dybt involveret i det her på syrisk side. Det var planen. Og endnu en gang fik man en lang næse. Fordi de folk, der sidder på den anden side, Vladimir Putin i Rusland, Xi Jinping i Kina, de tænker ikke taktisk, de tænker strategisk. De tænker ikke på, hvordan kan vi vinde den næste propagandakrig i næste uge. De tænker på, hvordan kan vi vinde fred og udvikling på den lange bane. Så der var møder mellem Erdogan og Putin, og Erdogan, som jo ligesom har en fod i begge lejre, fordi man også i den grad koblet ind med de her terrorgrupper og har været en støtte til dem, men samtidig er Erdogan også klar over, at Rusland er hans vigtigste ven i det her, at han har ingen venner på den anden side, at USA og EU bare venter på at komme af med ham. Så han sidder sådan, har brug for Rusland, har brug for det venskab, har brug for, at man finder ud af det her. Og så lavede man så simpelthen en de-conflicting aftale om, at nu skyder vi det her, nu forsøger vi at holde våben, vi ser, om vi ikke kan finde en fredelig løsning på det her. Og det er jo ikke fordi, at den syriske regering eller Rusland har nogen illusioner om, at det her kommer bare sådan til at forsvinde i morgen, og de her oprør pludselig går hen og bliver lovlydige borgere. Det er simpelthen et spørgsmål om, at så siger man fint, jamen så skyder vi det. Så venter vi et par måneder. Vi kan også vente et halvt år. Vi kan også vente et år, hvis det er det, der skal. I mellemtiden, så forsøger vi igen at bygge resten af Syrien. Og så tager vi det opgør på et senere tidspunkt, når hele den her propagandaoffensiv, man har iscenesat, så at sige, er faldet fra hinanden igen. Meget smart. Og det er igen en påmindelse om, at altså i det her spil, hvor kan man sige med Vesten på den ene side, og det kan man så begynde at diskutere, hvad det er for et Vesten, og med resten af verden, med Rusland og Kina i spidsen på den anden side, jamen så vinder Rusland og Kina sammen med størstedelen af verden, fordi de tænker strategisk, fordi de tænker langsigt. Fordi de ikke bare opererer et par timer, eller en dag, eller en uge ad gangen, men hele tiden tænker på den lange bane. Og mens derfor alt det her sker, mens det denne krig, som der skulle komme, ikke kom, hvad er der så sket i mellemtiden? Den diplomatiske samarbejde mellem Nord- og Sydkorea fortsætter. Og Sydkoreas præsident var netop på besøg i Nordkorea. Og det går fremad. Man er i gang med at afmontere produktionen af uran og så videre i Nordkorea, i beriget uran, og det her, som man har brugt til atomvåben. Man er i gang med at planlægge, hvorledes den demilitariserede zone, som jo før var ligesom et sted, hvor man skulle undgå konflikt, nu bliver punktet for samarbejde. Man er i gang med at planlægge, hvorledes man kan få åbnet jernbaneforbindelserne gennem Nordkorea. Således at både Japan og Sydkorea via Nordkorea kan blive koblet på hele Silkevejsprojektet, hele vejen til Europa. Samtidig i USA, hele den her offensiv imod Trump, man har i søsat, har altså også fået problemer. Altså Trump annoncerede jo tidligere, at Robert Mueller skal fremlægge, hvad han har senest 2 uger inden det amerikanske midtvejsvalg. Alt derefter, det vil være politisk indgriben, og det accepteres ikke. Det må man ikke i USA. Man må ikke rejse, så at sige, retssager sådan lige op til et valg, hvor det er politisk opportunt. Og så har Trump så også gjort det, som vi har opfordret til gennem et stykke tid. Han har så givet ordre til, at en lang række af disse hemmeligstemplede dokumenter, som man brugte til at få sat gang i hele den her Russiagate-undersøgelse,
at de skulle de skulle så at sige få fjernet hemmelighedsstemplingen og blive frit tilgængelige. Inklusive også det her, man har jo blandt andet en ansøgning til den her FISA-domstol, hvor man begrundede, hvorfor man mente, at man skulle overvåge en amerikansk statsborger til med en præsidentkandidat, hvilket jo er ret unormalt. Og det gjorde man alt sammen med, på baggrund af FUP-ting, altså på Christopher Steeles fabrikerede dossier, som var løgn på løgn på løgn på løgn på løgn. Og hvor man så bildte dommeren ind, at det var jo bare et blandt mange dokumenter, man havde, der beviste det her. Og det var det bare ikke. Det var det eneste, man havde. Og alle de andre ting, man så fremlagde, det var afledninger af det. Det var noget, Christopher Steele havde cirkuleret gennem pressen og på anden vis for at høre den her historie. Så det, og det indleder nu en ny fase, hvor at vi, det vil blive lagt åben, hvad vi har sagt hele tiden, den britiske rolle i det her. Og det er faktisk allerede begyndt sådan relativt hurtigt. Fordi i forgårs, så var der et længere interview på Fox TV News, The Story, deres program, som de har, hvor at George Papadopoulos, som nogen kan måske kan huske, som var med i den tidlige Trump-kampagne en overgang, men som så blev meget kendt, fordi han var en af de første folk, som Robert Mueller tog fat i, når man skulle bruge det her, og forsøgte at presse ham, og forsøgte at vende ham mod Trump osv., og hvor han faktisk også erkendte, lavede sådan en pliebakken, som man jo gør i USA, at når han var kommet til at sige noget usandt i nogle af de her afhøringer, og så blev han faktisk dømt til 14 dages fængsel. Rimelig hård straf. Men i hvert fald, han kom så ud på Fox TV News og sagde, jamen altså, det her folk, man har jo forsøgt at hænge det op på, at jeg havde det her møde med den australske ambassadør, Alexander Downer i London, og han havde så hørt mig snakke om, sagde han, at der var nogle e-mails, Hillary e-mails, som Rusland på en eller anden måde vidste noget om og ville bruge, og det ene og det andet, og det kunne jo være interessant for Trump-kampagnen. Altså et spor, der skulle binde Rusland og Trump sammen. Nu kom han så ud og sagde, jamen det her, det er jo helt absurd, fordi jeg blev narret til at komme til London over. Altså, han skulle hjælpe med at skrive et eller andet, en rapport og sådan noget der. Men det var rent for hele ideen var, at han skulle møde en række folk. Og han sagde, at folk, jeg mødte, var utroligt mistænkeligt. Det var tydeligt, at dette møde, jeg havde med den australske ambassadør, Alexander Downer, det var helt kontrolleret og ikke en tilfældig invitation for en drink. Der var en israelsk diplomat, Christian Kanter, som helt og holdent afskyede Trump, som en dag i London besluttede at introducere mig til hans såkaldte veninde, Erica Thompson, som tilfældigvis var australsk efterretningsofficer. Og en langvarig rådgiver til Downer. Det var i april 2016. Jeg fik først kendskab til snavsen fra Mifsud, som var den her agent, der skulle fortælle det her om de her e-mail og den russiske kobling i slutningen af april. Så inden han har sagt eller gjort eller vidst noget som helst, så er alle de her sværmer, alle de her efterretningsagenter, britiske, australske efterretningsagenter omkring ham. Og han siger jo så, jamen, hvorfor mødtes en australsk efterretningsofficer med mig og spurgte ind til, hvad kampagnen gjorde, altså Trump-kampagnen, gjorde med hensyn til Rusland i april? Inden Mifsud havde fortalt mig om det, altså hvad foregår der? Og så sagde han så, i maj havde han så et interview i Times of London, hvor han så gik efter David Cameron, fordi David Cameron havde angrebet Trump på forskellige måder, og han sagde, at det er dybt til grin og skyeligt osv., og David Cameron, han burde ikke blande sig i det amerikanske valg, han skal holde sig uden for den demokratiske proces i USA. Og så fortæller han, et par dage efter interviewet blev jeg pludselig kontaktet af to repræsentanter fra, hvad jeg tror var DIA, Defense Intelligence Agency, på den amerikanske ambassade i London, som besluttede sig for at mødes med mig og udspørge mig om, hvad der foregik. Så ønsker Alexander Downer, altså
australske ambassadør der, at møde mig en dag senere i en bar sammen med sin assistent, som er australsk efterretningsofficer. Siger han, briterne og alle de her folk, som han mødtes med, var meget mod Trump og det ene og det andet og så videre. Så han siger, jeg har aldrig bevidst mødt en politisk repræsentant fra Rusland i hele mit liv. Men mens jeg var i forbindelse med Trumps kampagne, havde jeg en utrolig mængde interaktioner med britiske diplomater i en grad, hvor de personligt afleverede Theresa Mays brev om Trump til mig, da han blev præsident. Og efterretningsofficer og så videre, men alt sammen med vestlige efterretningstjenester. Og intervieweren spørger jo så, nå jo, men hvordan det her, det var jo bare noget, der skete. Hvordan ved du, at de amerikanske efterretningstjenester vidste om det her? Og så sagde han så, jamen selvfølgelig vidste de om det her. Man kan ikke lave sådan noget, uden der er en kommunikation. Det vigtige er det her med, at en helt åbent udpeger og siger den her britiske rolle, og siger, at lige så kendt som Christopher Steele er, lige så kendt må Stephen Halper, den britiske agent, og de her andre folk også bliver kendt, at det her er det netværk, der gjorde det. Og alt det her, det bliver jo så dokumenteret i meget større tydelighed i alt det, som nu bliver frigivet. Hvis det der bliver frigivet. Fordi i samme øjeblik, som Trump kom ud og erklærede, og det kan han som præsident, det er alle enige om, han kan afklassificere ting, som han har lyst til, så begyndte angrebene. Så kom John Brennan ud, den tidligere CIA-chef, og sagde, jamen jeg vil opfordre folk i Justitsministeriet, i FBI, til at nægte at efterkomme præsidentens ordre og holde det her hemmeligt, fordi der må i civil ulydighed til for at stoppe denne diktator osv. Det må man så se, om de har held med. Altså, det er jo meget pænt flot for de her folk som Brennan og Comey og de her, de her folk, som står til at komme i fængsel i lang tid, når det kommer frem, hvordan de har forbrudt sig mod loven, forbrudt sig mod forfatningen. Og så opfordrer de alle de andre, der stadigvæk sidder i ministeriet, til at kaste sig ind under bussen for deres skyld. Og det er jo, må vi jo så se, om det sker. Jeg er også lidt tvivlende der på, hvor mange der gider ofre sig for det. Men pointen er, at det her begynder nu at disintegrere. Det begynder at komme ud. Og det er mega stort, fordi det betyder, det Trump har gjort med det her, det er muligheden for faktisk at begynde at rense de her korrupte elementer ud af FBI, af CIA, af DEA, af Justitsministeriet osv. Udenrigsministeriet. Der er mange af dem. Vi skal tænke på, at vi har haft 16 år med præsidenter, som har været med først Cheney Bush, og derefter Barack Obamas administration, som har simpelthen hentet folk ind, som bare ville køre den britiske politik 100%. Så der er nok, der skal renses ud, men det er der også åbnet mulighed for, at man faktisk kan begynde at gøre noget. Der er panik, fordi hvis ikke man får det her stoppet, hvis man ikke får Trump stoppet, jamen så kan det være, at hele det kontrolapparat, hele det apparat, der har kørt USA, faktisk falder fra hinanden. Så det er dramatisk, men midt i det, det der så samtidig kom, man skal have med, som ingen snakker om lige nu, det er, at præcis som man i 2007, jeg ved ikke om det kan høre det, man snakkede om, at snart kan Danmark købe hele verden, økonomien bullerede derudad, alt gik bare fantastisk godt, og så fra den ene dag til den anden, så gik alt bare pludselig meget, meget skidt. Så var der pludselig en total nedsmeltning af vores finansielle system. Vi står der igen. Det kan være i morgen, det kan være en måned, det kan være et halvt år. Der er mange forskellige faktorer, der spiller ind. Men vi står med en lignende nedsmeltning, der bare venter på at ske. Fordi at man i dag har en gældsætning i frem for alt firmaer, men det er egentlig på alle niveauer, som er langt større end på noget andet tidspunkt i historien.
Og den eneste grund til, at det ikke allerede har kollapset det finansielle system for lang tid siden, jamen det er, at man har kunstigt fastholdt en nulrentepolitik fra centralbankernes side. Og selvfølgelig, det er jo ikke nogen opgave at betale renterne på en kæmpe stor gæld, når renten er nul. Det kan man lige overkomme. Men nu stiger renten, og så har man problemet, at så kommer virkeligheden, så at sige, tilbage igen. Og det skal man altså have med i det her. Og der er nogen, der også siger, jamen hvad vil man gøre, når det bliver klart, at man ikke, at det, man er i gang i forbindelse med valget med Trump, at det ikke kommer til at virke. Vil man så, så at sige, kaste atombomben, få systemet til at implodere, så man kan sige, det passer ikke, hvad Trump siger, det går godt med økonomien. Se, nu kollapser det hele. Det er en mulighed. I hvert fald, så er det med i den meget dramatiske virkelighed, vi står overfor. Så vil jeg lige nævne, så har vi jo også, altså mens alt det har fundet sted, så har vi lige haft den største militærøvelse i Rusland siden Sovjetunionens dage. Nu foregik den ikke herovre i Europa, så det var ikke noget, der stak i øjnene på samme måde. Det var Centralasien. Men alligevel, den største militær, man er så at sige ude at vise, at man er parat. Men meget vigtigt, Kina var med i øvelsen. Kina sendte et klart signal om, at Rusland og Kina står side ved side. Det gør man i FN's Sikkerhedsråd, men det gør man også i militært. Det gør man også på alle mulige andre områder. Man har et meget tæt strategisk partnerskab. Så det er i den grad et drama. Og hvor at vi derfor skal, på den ene side skal vi selvfølgelig, må vi jo sørge for, at man ikke får held til at så at sige, at demokraterne tager magten i USA, så længe deres eneste programpunkt det er at afsætte Trump. Hvis de ikke kan komme op med andet end det, så er det ikke godt. Og fortsætte den krigspolitik, man så under Obama og som Hillary jo helt åbent erklæret, vil have fortsat. Det vil ikke være godt. Men når det så er sagt, så er det selvfølgelig en aktiv dagsorden, vi skal have med at skifte det her. Fordi vi skal ikke bare afværge det angreb. Det er også på tide, at vi skal bruge det skifte, der har været i USA, til at få gjort noget godt. Altså indtil nu, så har Trump jo givet masser af skattelettelser til de store amerikanske selskaber og de rige. Og det er der selvfølgelig nogen, der er glade for. Men det er ikke det, der kommer til at genrejse USA's økonomi. Der skal infrastrukturinvesteringer til, der skal økonomisk opbygning til, der skal pengene flyttes væk fra spekulation, hvor de stadigvæk har det fantastisk godt, og til fysiske investeringer. Og derfor så skal vi have USA til ikke bare at ikke gå i krig med de andre, så at sige, men også aktivt at samarbejde med ikke Europa om at gå i krig, men med Asien og resten af verden om at bygge fred. Og det vil sige, at vi skal have USA til at gå med i den kinesiske politik for Bælte- og Vej-initiativet for den nye Silkevej, som Rusland nu også er en integreret del af. Vi skal få USA til åbent og erklære, at man behøver at gå sammen med de her andre lande om at bygge et nyt Bretton Woods-finanssystem, hvor at ryggraden i det finansielle system ikke længere er private bankers spekulation og ambition om at lave penge på penge, men en tilbagevending til faste valutakurser, en tilbagevending til et kreditsystem, en tilbagevending til en idé om, at der skal skabes kredit til langsigtede fysisk økonomiske investering, infrastruktur, teknologiske investeringer osv., som er præcis det, Kina gør med Bælte- og Vej-initiativet. Altså det er at bygge. Det er jernbaner, det er havne, det er kraftværker, det er alt det, man behøver for at opbygge moderne industriøkonomier. Og det er i den grad det, USA selv har behov for. Altså det er den eneste vej ud for USA tilbage til tidligere tiders økonomiske storhed. Jamen det er, at man genskaber den amerikanske investering i den amerikanske fysiske økonomi.
Og det er også det, som vi i USA, men også her i Danmark, har fremlagt som LaRouches fire love, som hvis man skal have nogen mulighed for at klare sig igennem det finansielle kollaps, som er under opsejling, jamen så skal man lave en Glass-Steagall bankopdeling, så skal man gå ind og få kontrol over det, der foregår i den finansielle verden, gennem at lave reguleringer, så skal man gå ind og lave national kreditskabelse, så der er økonomiske kreditter, til så at kunne lave store infrastrukturprojekter, som bygger økonomierne på den lange bane. Og så kan man sige, jamen det er jo klart, at Afrika og Asien osv. har brug for sådan noget, men Danmark er jo et udviklet land, så her går det jo godt. Nej, her går det ikke godt. Vi har ikke højhastighedstog i Danmark. Vi har ikke lavet, altså jo, vi har bygget nogle motorveje, og vi har bygget en Storebæltsbro og en Øresundsbro, men det er jo også en del år siden efterhånden. Vi skal også have fysiske økonomiske investeringer her i Danmark. Vi skal have en Kattegatbro, vi skal have et dansk magnettogsnet, vi skal have højhastighedstog også. Og så skal man så også i gang med igen at satse på, at de nye teknologiske områder, som definerer fremtiden, det er rumfart, det er fusionsenergi, og på vej til fusionsenergi, kernekraft osv. Det er det, man ser Kina gør. Det er det, man ser stadig større del af Asien gør. På det netop afsluttede BRICS-topmøde, man havde nede i Sydafrika for en måned siden, jamen så stillede Kina sig op og sagde, vi vil investere massivt i Afrika. Rusland stillede sig op og sagde, vi vil kaste lys over Afrika. Det vil vi gøre ikke bare med olie og gas og så videre, men det vil vi gøre gennem at give landene mulighed for at få kernekraftværker. Og det er den politik, som vi skal tilbage til. Og i det lys, så kan man jo så sige, så er det jo pudsigt. Nu har man det her, en stor skandale, hvidvaskens skandale her. Danske Bank, som har været med til at overføre, regner man med minimum 150.000 milliarder kroner via sin estniske bank. Det er enorme beløb. Ufattelig store beløb. Og så kan man spørge, hvordan kunne det finde sted? Og svaret er jo, jamen det kunne finde sted, fordi da det fandt sted fra Danske Bank overtog den her bank i Estland via det her Sampo Bank i nullerne. Jamen, på det tidspunkt, hvor Danske Bank overtog det, så var alle i Vesten jo enige om, at det var da helt fint at have flugtkapital fra det tidligere Sovjetunion. Stjæle alle deres penge, det er da helt okay. Og det estliske finanstilsyn rettede henvendelse til Danske Bank og siger, at der er altså noget galt her, I skal kigge på. Ja, ja. Vi skal nok kigge på det. Det gjorde man bare ikke. Senere henvendte Rusland sig til Danske Bank og sagde, kriminelle netværker i Rusland bruger altså jeres bank til at flytte penge ud af Rusland. Ja, ja, men det skal vi nok kigge på. Det gjorde man ikke. Fordi dengang var det jo ikke noget problem. Den eneste grund til, at det her er en stor sag i dag, som man kan læse om i Wall Street Journal og Bloomberg og alt det her, det er fordi, i det nuværende lys, så siger man, aha, Danske Bank hjalp russerne. Sådan ser man det. Derfor er det pludselig en stor sag. Det Danske Bank har gjort, og jeg straf dem for det, giv dem nogle kæmpe bøder, det fortjener de bare, de fortjener ikke bedre. Ja, giv dem en huskekage, som de, så det trænger de til. Men igen, det de laver der, det er, hvad det vestlige banksystem er blevet til. Det gør de alle sammen. Og den eneste grund til, at vi hører om det på den måde, det er som sagt, fordi at, det på en eller anden måde bliver betragtet som, at det er Rusland. Og så er der dem, der hjælper Rusland gennem at købe russisk gas, og så er der dem, der som Danske Bank har hjulpet med det her, og derfor så får det så stor publicitet. Selvfølgelig, når det så er sagt,
så skal man gribe ind ved det. Vi siger, hvad skal man så gøre ved sådan noget her? Jamen, vi skal, altså man har ligesom haft den politik, at man har sagt, at vi skal have nogle kæmpe finansielle supermarkeder, der kan det hele, de skal være gigantiske. Og når de nu er blevet så store, så siger man jo, så er de too big to fail. Det var første omgang, ikke? Og dernæst too big to jail. Altså de er for store til, at man kan lade dem gå ned, og de er også for store til, at man kan sætte dem i fængsel for deres forbrydelser. Hvad gør man så ved det? Man skærer dem ned i størrelse. Det vigtige er først og fremmest, som vi siger med Glass-Steagall, sørg for, at aktiviteterne adskilles. At de dele af bankernes aktiviteter, der har at gøre med normal indlåns- og udlånsvirksomhed til private borgere, til banker osv., det skal ligge i en bank. Og alt det, der har at gøre med finansiel spekulation, det skal ligge et andet sted. De to ting må ikke sammenblandes. For ellers så bliver det sådan, at almindelige folks penge og almindelige firmaers penge, de bliver suget ind i spekulation. Og når det så går af helvede til, så får at redde en almindelig menneskers økonomi, så må staten jo så gå ind og redde det hele. Ligesom vi så det i 2007-2008. Altså hvor den danske stat jo hæftede for, jeg tror det var 5.200 milliarder kroner, fordi man ligesom sagde, at vi må gå ind og redde det hele. Så derfor så skal man gøre det, men samtidig så skal man også skære tingene ned i størrelse. Vi skal ikke have finansielle institutioner, der er så gigantiske, at de er hævet over loven. Det går ikke. Og hvis man så mener, at jamen, der skal være nogen, der er så store for at kunne stå for statens udbetalinger og lønninger og lignende, som jo er gigantiske, så må man sige, fint, jamen, så løser vi det. Så lader vi Nationalbanken gøre det. Så sørger vi for at holde det uden for de private banker. Således, at vi kan sikre, at det ikke bliver syltet ind i hele det finansielle spekulationsorgie, man ellers har. Så det er det, man kommer til at skulle diskutere. Og, altså lige nu, de fleste tænker jo ikke på det her. Nu, man forbereder valg i Danmark. Man har ikke tænkt sig at diskutere noget som helst om virkeligheden. Det bliver alle sammen bare en kampagne her, en kampagne der. Ingen af de virkelige spørgsmål. Og når så lige pludselig der finanssystemet smelter ned, så vil alle komme ud og sige, ligesom de gjorde i 2008, jamen det var der jo ingen, der kunne vide, det ville komme. Det er der, og vi skal, som sagt, snakke om det, og vi skal forberede løsningerne på det, fordi ellers er man magtesløs, så bliver man bare tvunget til at spise den samme standardmedicin som alle de andre, som redder dem, der ikke bør reddes på bekostning af den virkelige økonomi. Glass-Steagall er på dagsordenen. Det er på dagsordenen rundt omkring i verden. Altså i Italien er det faktisk et af punkterne, som den nuværende italienske regering har tænkt sig at tage op. Rundt omkring er det på dagsordenen, som meget vi ikke har set før. Opdelte bankerne. Han nævnte ikke med det, med investeringsbankerne. Så de kom ned i højst, altså Danske Bank skulle ned til en tiendedel af, hvad den er nu. Der var ikke nogen danske banker, der skulle være større end svarende til 15% af vores BNP. Så de ikke mere er systemiske banker. Det skal vi af med. Det andet, det var, at man det var altså en form for Glass-Steagall, så vidt jeg forstod. Men han brugte ikke lige det ord. Altså, der er... Og jeg synes også, at jeg har hørt, selv Socialdemokraterne begynder at overveje nogle ting nu, og det bliver interessant.
Altså, så er vi ved at være en af de store magtpartier, ikke? Og Venstre ser også ud til at være Kristin. Til dels. Altså, jeg vil sige, og jeg tror, hvis vi skubber lidt på, så kan vi få en bolle til at det er på dagsordenen, men pointen er, at det sker jo ikke før. Enten at du virkelig har et folkekrav om det her. Og det her med Danske Bank, altså det bidrager jo til den foragt, som folk i al almindelighed har for bankerne. Altså de mest upopulære banker i Danmark, det er de største banker. Altså det er dem, kunderne mest ikke kan lide. Hvilket jo er tankevækkende, når det er Danske Bank. Problemet er bare, at det her flytter jo ikke noget. Altså det her med, så har Danske Bank gjort det her, ligesom og sidst, så var det jo Nordea, som med Panama Papers osv. osv. Og sådan er de. Men der er jo ikke nogen folk, der har deres penge i klemme som sådan på grund af det her. Så det er ikke så presserende på den måde. Det er ikke folks privatøkonomi, som er truet af det. Og derfor, så jo, der er dem, som hvad kan man sige, tordenskjoldsoldater på det her område, som mener, hvad de mener, men om det virkelig flytter noget. Det, der skal til, altså jeg tror, der hvor du får det her med Glass-Steagall, det er i det øjeblik, at der er ledende kredse, som mener, at landet er truet, hvis man ikke gør noget ved det. Og det er tilfældet i Italien. I Italien er det sådan, at de er truet. At når som helst, altså nu vil den europæiske centralbank jo ophøre med at købe alle de her statsobligationer, man har købt. Det vil sige, at Italien kan stå i den situation om 3 måneder, ingen vil købe deres statsobligationer. Og så kan man have en statsgældskrise, og så kan det hele bare gå helt amok i løbet af vældig kort tid. Man er akut presset, truet, derfor griber man også efter halmstrå og siger, hvad kan vi gøre? Det er ikke situationen i Danmark. Derfor er det, man kan jo ikke sige, at det er så, at det er jo selvfølgelig godt, at vi ikke har en akut krise her. Det er godt, at tingene kører bedre. Men derfor. Altså, det er jo en gratis omgang i en vis forstand for folk at komme ud og have de her meninger, så længe man ikke gør noget ved dem. Men det kom frem, at der havde været en lettisk bank for nogle år siden, som faktisk, der er en eller anden institution i USA, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er samarbejde mellem en slags finanstilsyn, de store bankers organisation, regering og en fjerde part, som simpelthen gik ind og besluttede, at den der lettiske bank må ikke mere forhandle dollar eller bruge dollars. Og det gjorde faktisk, at den bank, den lukkede i løbet af 13 dage. Og det er jo og kom det scenarie op, og jeg tror nok, at den danske regering vil blive advaret om det, inden man træffede sådan en beslutning, ikke? For det er en virkelig hæftig beslutning, at en stor international bank, som den danske bank er en mellemstor international bank, men lad os bare sige det, ikke mere må få dollars til sig. Så går deres cirkulation simpelthen i stykker. Altså, så kan de ikke operere internationalt. Og det vil kunne true Danske Bank, og dermed også hele Danmarks økonomi. Og så kunne det godt være, der skete noget. Inden den situation, fordi man har det der fortilfælde i Letland. Ikke? Det må ikke ske her. Så må vi gå ind og gøre noget ved Danske Bank. Jo. Internationalisere lortet. Ikke? Eller, men jeg kunne ikke rigtig se, hvorfra det der skulle komme. Altså det skulle være danske regering. Hør her, vi gør sådan og sådan og sådan, hvis I ikke. Nu får I lige chancen for selv at tage bolden. Ikke? Ja. Det vil være ret utænkt. Det vil være en økonomisk kriserklæring mod Danmark, hvis man gjorde det. Hvorfor skulle man gøre det? Igen, den eneste grund til, at det her med Danske Bank får så stort spil, det er på grund af, at man ligesom føler, at man kan bruge det mod Rusland på en eller anden måde. Og så kan man. Og det er jo lidt absurd, altså så kommer den der historie om, at der vist nok var en nis til Putin eller sådan noget, der fik nogle penge kørt igennem, ikke altså? Ja, der var også rygter om, at de påstod, at Putin og hans folk har været med i det der. Ja, og det er jo der, og det er derfor, man kører alt det der, men. Og de folk, der samarbejder med ham, ikke? Så,
Og har det noget på sig, sandsynligvis ikke. Altså man, altså man kører jo alle de historier, man kan, mod Putin og mod Rusland. Og, ja. Jeg er helt sikker på, at det ikke er den vej, Putin har kørt sin bil. Så. Men igen, det er, sådan er de. Altså, kussi fan tutte, ikke? Altså, sådan gør de alle. Det er, sådan er systemet. Og skal der renses op i det? Ja, det skal der. Det vil være en rigtig god idé. Er det det, man har... Altså det her med, at man nu så vil gå ind og mangedoble bøderne for hvidvask og så videre, det er da meget fint. Altså, godt. Og straffe de folk. Stadigvæk de eneste, der har været villige til at straffe bankerne for deres... overgreb. Det har været i Island indtil nu. Alle andre steder sker der jo ikke noget. Det kommer også Pelle Dragsted ind på Udborg. Hvis man begynder at rode det hele der, så er det dem alle sammen, ikke? Det er alle sammen. Så vælter kort ud. Altså problemet er, og det er jo så, så er vi så, og det er jo så er vi tilbage ved det her med, hvor Glass-Steagall er en vigtig ting, fordi finansverdenen i dag, Det de lever af, det er kriminelle penge. Altså nu, Danske Bank har jo tjent styrtende med penge på det der. Det var jo en malkeko. Det var en fantastisk forretning. Ja, ikke? Og der skal man jo så gå ind og sige, altså det første man bør gøre med sådan noget, det er at man går ind og siger, hvor mange penge har de tjent på de her ulovligheder. Ikke? Og så siger vi så, jamen okay, så har de tjent 15 milliarder på det, og så lægger vi en bøde på 15 milliarder oveni, det er 30 milliarder. Ikke? Sådan gør man for andre almindelige mennesker. Så må man tage deres aktier i pant. Altså problemet er, at langt de fleste banker i dag, det de tjener penge på, og det de er fokuseret på at tjene penge på, det er ikke normale bankaktiviteter. Det gider de ikke. Det er besværligt. Det tager lang tid. Så det er alt muligt andet. Og det er... Altså nu så jeg lige Colombia, de har rekordproduktionssituation af kokain. Ja, og hvor de der penge fra salget af kokain, hvor går de hen? De går ind i bankerne. Det er sådan noget, bankerne lever på. Det kan jo være, der kommer en masse spændende reportage om det, hvis det bare ser ud i pressen, at Danske Bank ikke står lige med det problem der. Og der kommer måske nogle cases, altså ud, hvor er der vakuum prostitution, valutaspekulation, forskellige former for sorte penge, illegal arbejdskraft, totalt misbrug af folk i jublandet og så videre, at det er sådan nogle penge, sådan en måde, at bankerne tjener penge på. Det kunne da være interessant. Hvis bolden begynder at rulle, ikke? Ja, penge lugter, ikke? Ja, penge lugter. Og mange penge lugter rigtig meget, ikke? Det siger du. Bankerne siger, at penge lugter, ikke? Ja, det var der, når de lagde en skat på de romerske badeanstalter og toiletter. Ja, ja. Og så kom de berømte ord, penge lugter ikke. Og i dag behøver du ikke engang røre pengesedler, men det foregår jo elektronisk alt sammen. Men det er jo spændende at se, hvor nogen der tager bolden op. Pressen begynder at vågne lidt. Måske godt har forlænet, at systemet er rådent, ikke? Banksystemet er rådent. Altså, ja, jeg vil sige, at vi er jo stadigvæk... Altså, vi er i en spændetrøje. Altså, vi er i et forkert paradigme. Vi har nogle værdier i Vesten, hvor langt de fleste folk... deres ligesom
autopilotsvar på tingene vil altid være forkerte. Deres meninger, hvis du spørger dem om ting, så vil de svar, de kommer op med på problemer, altid være forkerte. Fordi de simpelthen tænker forkert, fordi de er blevet hjernevasket gennem så lang tid til at tro på nogle ting, som er forkerte. Og for eksempel, altså hvor de helt, hvis du sådan ville tage dem, så ville de sige, jamen Barack Obama, når de ser ham og så videre, så er de fascineret, at de synes, han er sådan en fin mand. Selvom han er frygtelig. Været frygtelig for USA, været frygtelig for verden. Ikke? At mens han starter flere krige og får flere folk dræbt end nogen anden i moderne historie, så giver man da Nobels fredspris. Det hænger slet ikke sammen. Der er et totalt misforhold mellem det folk, de ser, og det folk tænker, og det, der foregår i virkeligheden. Og sådan er det på rigtig, rigtig mange områder. Så det gør, at vi skal have et paradigmeskifte. Og et paradigmeskifte kommer, tror jeg, op fra og ned efter. Det kommer ud fra, at du har en politisk nødvendighed, og man fra højere sted siger, at nu må vi rense op. Vi må have nogle nye værdier ind. Altså lidt som man gjorde i USA under Kennedy. Så siger man, nu sætter vi en mand på månen, og så skaber vi en begejstring for store projekter, for at tænke stort. Kommer ud af den middelmådighed, vi var blevet fanget i. Er under Eisenhower? Eller? Under Kennedy. Ja, Eisenhower har også set udmærket præsident, ikke? Altså, i processen fra 2. verdenskrig og frem efter, hvor tingene bare forfaldt, kan man sige. Så har vi den store fordel af i alt det her, så står vi ikke alene. Altså, som sagt, Kina, mens Vesten febrilsk forsøger at fastholde en verden, som allerede er forsvundet. Det er sådan lidt ligesom det britiske imperie. Folk de sidder og tror, at det kan blive ved at være som i de gode gamle dage. Sådan er det lidt i Europa. Og i etablissementet i USA, ligesom den gode verden. Den gode verden, hvor vi var sammen om at gå i krig med Rusland. Hvor vi var sammen om at holde russerne og kineserne ude. Ikke? Det er ikke en god verden. Frygtelig verden. Men mens alt det sker, så er størstedelen af verden involveret i en helt anden proces. Altså nu nævnte vi det her, at man havde BRICS-topmødet nede i Sydafrika. Det blev så efterfulgt af det her store kinesisk-afrikansk forum om kinesisk-afrikansk samarbejde, som var i Beijing, hvor der var 53 stats- og regeringschefer fra Afrika til stede. Og hvor at man simpelthen satte en helt, hvor man kan sige, at man har startet en ny epoke, hvor man ligesom endelig langt om længe kan trække ud af kolonialismens tidsalder. Hvor at man nu samarbejder om at bygge, altså igen at gøre det i Afrika, der er sket i Kina, ikke i form af, at de er kommunisme nødvendigvis, eller hvad de måtte have, men i form af, at man ligesom helt klart har en idé om, skal man gå fra at være tilbagestående til at være udviklet og rige, så punkt nummer et er, bygge infrastruktur. Byg jernbaner, veje, havne, kraftværker, moderne infrastruktur. Og når du har moderne infrastruktur, kan du gå videre med fase 2, som er industrialisering. Og når du har industri, når du bygger, når du producerer, så skaber du værdier. Og så kan du få et rigt samfund. Det gjorde vi i Europa. Det gjorde man i USA. Det har man nu så gjort i Kina i de sidste 30-40 år. Ikke? Og det er det, kineserne siger, selvfølgelig skal Afrika også have lov til at gøre det. Det er man i gang med at gøre i store dele af Asien lige netop. Så verden går fremad. Men der er hele tiden den her fare for, at det går helt amok, altså som man havde her. Hvad nu hvis, at Putin ikke havde været Putin, men havde været en eller anden dum diktator, der sad derovre. Og man havde kørt videre i Syrien, og man havde fået Rusland ind, og så videre, og du havde fået en åben konfrontation mellem Rusland og USA. Ikke? Så kunne det være gået helt galt. Og den, altså vi er allerede langt, langt på den anden side af det her med, at USA og Vesten dikterer, og så hopper de andre. Det er forbi.
Altså selv under de nuværende, altså nu kan man se det, altså Trump er jo ikke bedre, end han er fanget i de der mekanismer. Ikke? Så siger han så, jamen jeg vil have kineserne til at gøre noget med handel og så videre, og købe nogle flere amerikanske varer. Hvordan gør jeg det? Jamen det gør jeg ved at sætte den pistolen for panden. Ikke? Og så siger han så, jamen så laver vi nogle afgifter på jeres varer. Så siger kineserne, så lægger vi nogle afgifter på amerikanske varer. Så siger Trump, jamen så lægger jeg nogle flere afgifter på jer, så siger kineserne, så lægger vi nogle flere afgifter på dine. Samtidig så siger kineserne jo så også, i nogle, har jo så avisartikler ligesom rettet til amerikanerne, hvor man siger, men tænk lige på, hvad I gør. At hvem er det, der kommer til at betale regningen for det her? Hvem er det, som kommer til at mærke for alvor, at I begynder at lægge en masse told på de ting, I importerer fra Kina? Jamen, det er jo Trumps vælgere. Det er befolkningen. Dels i form af, at så bliver det pludselig den iPhone, de har, eller hvad det iPad, eller hvad pokker det nu er, de bliver dyre. Plus så, at den eksport af sojabønder og andre ting fra de amerikanske bønder pludselig også forsvinder, fordi der ikke er noget. Og der skal man jo så huske på, og det er jo det, der er den nye verden, at tidligere var det sådan, og måske frem til 2008, så var det sådan, at den kinesiske eksport til USA var altafgørende for Kina. Men det er den ikke mere. Den er selvfølgelig vigtig, altså de vil selvfølgelig gerne have den. Men hvis de ikke har den eksport til USA, så er de jo stadigvæk eksporten til resten af verden. Og man skal huske på, at Kina er jo den situation, at størstedelen af jordens landes vigtigste handelspartner er faktisk Kina. Men det er jo ikke den anden vej sådan. Så det er så på et eller andet, og det er jo så problemet, altså igen, Trump er bare en ejendomsmatador. Han er ikke et politisk geni, han er ikke økonom, han er ikke statsmand på den måde. Og for at være det, må man sige, så klarer han sig faktisk ganske godt. Men han har ikke et politisk apparat bag sig. Han har ikke... Og det kan man jo så laste ham for, at mange af de rådgivere og mange af de folk, han tager ind, også som ministre og så videre, man kan diskutere, hvor gode valg det faktisk er. Svaret på det, det er ikke at afsætte Trump og få nogen ind, som slet ikke vil gøre noget godt, som bare vil have kaos og krig. Svaret er selvfølgelig at få uddannet Trump og folkene omkring ham, og få befolkningen til at presse på i en retning, hvor man så gør det, der faktisk skal gøres. Hvor man går i gang med LaRouches fire lov. Altså, jeg vil sige, i USA, altså, jeg tror, hadet, som danskere har mod bankerne, er en brøkdel af det, som amerikanerne har mod bankerne og mod Wall Street. Fordi de altså er blevet rødramt i en grad, som er helt utrolig. Jo. Det er ret godt. Det svarer til, at i Danmark, hvis vi havde Christiansborg-politikere, det tror jeg, det er de værste forsat, der gør. Det kan godt være, at man synes, de er røvhuller, eller de er dumme, eller et eller andet, men de har havde. Du kan sige, altså forskellen er også lidt, at de er tættere på, altså ligesom folk i USA typisk har det bedre med de politiske repræsentanter i deres egen delstat, fordi de er tættere på. Mens dem, der er helt i Washington, dem ved de godt, dem kan de slet ikke stole på. Altså, det er lidt ligesom danskerne og Bruxelles. Så er der mange spændende ting, der begynder at ske rundt omkring. Altså igen, mens at vi, jeg ved ikke, om man skal sige, vi sover, eller hvad, vi skyder os selv i fødderne, eller hvad vi nu gør her. Nu ser vi det her med Kina og Rusland samarbejder tæt. Kina og Japan er begyndt et tæt samarbejde. Et af de steder, hvor man for alvor vil prøve det af, det er i Thailand, hvor der er en lang række infrastrukturprojekter, hvor kineserne og japanerne så vil samarbejde. Altså helt åbent, at japanerne har sagt, at vi vil være med i Bælte- og Vej-initiativet. Der er en stor kanal,
det vi kaldte i gamle dage Krah Itmus-kanalen, nu tror jeg, man kalder den Thailand-kanalen, men en kanal gennem Thailand, for at aflaste Malaga-strædet og de her andre ting. Det kunne jo lige være sådan et projekt der, som man også kan begynde. Hvad siger du? Det er det smalleste sted på Thailand, og bøger ja. Er inden for den. Men der er altså en bjergkæde, det er jo ikke et projekt. Det er et af de projekter, jeg tror, vi snakkede om, hvor man kan bruge sådan også sådan noget, man, der skal springes rigtig meget væk. Men det vil have en enorm betydning for Thailand, at man så, for alvor kan få udvikling. Så har vi det på den lignende måde, som sagt, det her med, så har vi Japan, Rusland, som der har netop været det her Øst, Sankt Petersborg, hvad kalder de det? Eastern Economic Forum, tror jeg, de kalder det. Men det er det østrussiske økonomiske forum, som i år fandt sted i Vladivostok. Men i hvert fald, hvor at, der var 6.000 til stede i år, tror jeg, 1.000 af dem var fra Kina. Xi Jinping ledte delegationen, som skal i gang med massive investeringer i det russiske fjernøsten. Men også Japan var med igen, meget stort repræsenteret. Man er samarbejdet, man arbejder jo på så hurtigt som muligt at få en fredsslutning mellem Japan og Rusland. Og så vil man i gang med at bygge op. Så har vi som sagt det her med Nord- og Sydkorea. Så hele det her, altså hvis vi bare ser på det, altså hvis vi ser på samarbejde mellem Kina, Rusland, Japan, Sydkorea, det er altså også noget, der har økonomisk potentiale, der vil noget. Ikke, hvad kan man sige, begrænset til sig selv, men et samarbejde også om at investere i rigtig mange andre ting. Indtil nu har det i høj grad været Kina, der har været i gang i Afrika. Men japanerne vil jo også gerne sælge tog, kraftværk osv. Det vil sydkoreanerne også. Så man kan det, som potentielt set er i gang, det er ikke bare, at Kina gør det her med Afrika, men om Kina gør det, så er alle andre også kommer ind og begynder at så at sige, kaster sig ind i kampen om at være med til at bygge de her projekter i Afrika, give finansiering til dem, sørge for, at de bliver bygget op osv. Og Afrika, lige netop nu, så er det 1,2 milliarder, i høj grad fattige mennesker, men det er en utrolig ung befolkning, der er et enormt potentiale. Afrika, jamen de har jo også potentiale, de har jo sol, de har jo vand, de har det hele. De har råstofferne, de har simpelthen hele pakken. Det eneste, der mangler, det er at, som sagt, at få anvendt teknologien i form af at bygge infrastruktur og bygge tingene op. De er ikke så gode til at sætte det i værk selv. Det har jo været sådan, at der har jo været en aktiv sabotage også udefra. Så altså igen, lige netop nu, så har man det her projekt, altså det briterne har sat i, og også delvis det amerikanske udenrigsministerium, det de har pushet som for at forsøge at forhindre, at Kina får for stor indflydelse i Afrika og andre steder, det er, at de siger, jamen pas på de gaver, kineserne kommer med. Når de kommer med de her projekter, så er det de siger, de giver et lån til udvikling, men det de i virkeligheden er ude efter, det er at fange jer i en gældsfælde. Låne jer penge, og så når I ikke kan betale tilbage igen, så har de jer. Og det passer ikke, men det er nøjagtigt, hvad Vesten har gjort. Det er nøjagtigt, hvad Verdensbanken, IMF og så videre har gjort gennem alle årene. Lige nøjagtigt. Vi går ud fra, at det var det, vi gjorde. Det var det, vi ville gøre, hvis vi kunne slippe afsted med det. Så gør kineserne jo nok det samme. Nej, de gør det faktisk ikke. Fordi for dem er det ikke et spørgsmål om... Altså igen, de tænker længere. De tænker lige så langt, som vi burde have tænkt. At det her med at låne penge til de lande, således de kan bygge al den her infrastruktur, det er ikke der, historien ender. Det er jo kun første kapitel. Fordi når så infrastrukturen er det, så kan du så handle videre. Så kan der for alvor komme gang i tingene. Begge veje. Og
det er selvfølgelig meget rart at sælge nogle ting til et land, men alle ved da, hvis et land kun køber fra dig, så er der grænser for, hvor meget de kan købe. Derfor har du en interesse i, at landet udvikler dets økonomi, fordi så er der meget mere købekraft. Så kineserne, de gør det, vi i Schiller-instituttet har sagt gennem alle år, man skal gøre. Altså, vi har gennem mange år ligesom foreslået, at Europa får at råde bod på tidligere tiders dårlige behandling af Afrika, kan man roligt sige. Og Danmark, vi har jo også været med til at skibe folk ud fra Afrika over til vores kolonier, skal man lige huske på. Jamen, hvad kunne vi så gøre for at råde bod på det og for virkelig at hjælpe Afrika? Og vores forslag var, bygge et komplet infrastrukturnet i Afrika. Havde de det, så ville de selv, om de i morgen ikke ville kunne gøre tingene bedre end i dag, ville de alligevel få meget mere ud af det. Altså det er helt basalt. Altså en ting er, at hvis du høster en mark, selvom du gør det med primitiv teknologi, så hvis du ville være i stand til at transportere de dele af høsten, du ikke selv skal bruge andre steder hen, hurtigt, så kan du sælge den. Det, der sker i dag, det er minimum halvdelen rådner op på vejen. Så bare det at have infrastruktur, det er en meget basal ting, forandrer det hele. Det revolutionerer omstændigheder. Altså lidt ligesom de så i Etiopien nu her, altså, da man igen havde tørke på det afrikanske horn. Så i Etiopien, hvor man har prøvet det mange gange før, da man så skulle have nødhjælp ud til dem, der ikke havde noget at spise, fordi høsten var totalt slået fejl, hvor det tidligere ville tage 3 uger at komme ud, så tog det ikke engang 3 dage. En dag, fordi man tog det. Man satte det på jernbanen, og så kørte man det hen. Ja. Som kineserne har bygget fra Djibouti til Addis Ababa og kører videre. Så det er revolutionere tingene. Og det burde vi jo selvfølgelig. Altså, vi er jo også fanget igen i et forkert paradigme her i Danmark, i form af, at alle de folk, der har at gøre med det her, folk, der har haft at gøre med nødhjælp, har en meget dårlig indstilling til ting. Altså deres idé, det er, at vi skal hjælpe de her fattige mennesker i Afrika. Så går vi ned og laver nogle små projekter for dem. I stedet for det, som kineserne gør, og sige, at vi skal handle med dem. Vi skal ikke behandle det her som nødlidende, der skal få et nødhjælpsprojekt. Vi skal opbygge økonomien. At i stedet for at bygge 10 brønde rundt omkring i forskellige landsbyer, så skal vi sørge for, at alle sammen får rindende vand i deres huse. Ikke? De kan også få 5 pønt som pris. I stedet, altså igen, det her med, at jamen, så har vi bygget en brønd, så kan de gå ned og hente rent vand, jamen det er da meget fint, men ville det ikke være mere smart, hvis de fik vand lagt ind i deres huse i stedet for? Det vil vi da gerne have. Ja, ja. Vi var ude og organisere i dag og snakke med befolkningen omkring alle de her temaer. Og det var en lidt sjov fornemmelse, fordi at der, hvor der var allerbedst respons, det var fra alle de folk, som ikke var danskere. Fra Rusland, fra USA, fra Somalien, fra Tyskland. Vi havde alle mulige forskellige folk, som var meget interesserede i de ting, som vi snakkede om, og også ville støtte op om det og ville have mere at læse osv. Men med danskerne, der knep det. Temmelig gevaldigt. Så har du en indsigt i, hvad problemet er? For det er ikke bare et spørgsmål om, at ting måske går okay her, eller sådan noget lignende, men det er en eller anden, der er et eller andet galt i, at man ikke identificerer sig på en eller anden måde med det større hele, og man måske er fanget lidt i sin egen hverdag. Hvad er det, som er et godt spørgsmål. Mhm. Jamen det er jo et, altså jeg vil, altså det lette, men meget urolige svar er, at vi er fanget i et forkert paradigme. Altså det er ikke én ting, altså det er, at man ligesom, man befinder sig stadigvæk i en osteklokke. Man tænker inden for nogle ganske bestemte rammer. Og alt det her andet passer ikke rigtig ind. Og derfor så, og man behøver heller ikke rigtig forholde sig til det. Og derfor så gør man ikke det.
Det er lidt ligesom man... Det kan man kalde en intellektuel slaphed. Det kan man også kalde det, men det er også... Altså problemet er lidt, at hvis man nu har et barn, og det barn pludselig får ondt i maven, okay, så kommer naboen forbi og siger, nå, men det er nok bare det her, men det er nok bare det der. Okay, så bliver man jo, så siger man, men der, så er der nok ikke noget galt. Så går der et par dage til, dit barn bliver endnu mere syg. Hvad gør du så? Så går du til lægen, så går du til hospitalet. Så vil du ikke bare have en eller anden mening om et eller andet, så vil du vil finde nogen, der faktisk har forstand på det her, for at gøre noget ved det. Og hvis du ikke kan finde en lige der, så går du til et andet land, eller gør hvad som helst. Fordi det her er vigtigt. Det her betyder noget. Det er liv og død for dit barn. Og problemet lige nu er, at hvad er der af liv og død spørgsmål for de fleste danskere lige nu? Hvad er der for dem, som virkelig er vigtigt? Og hvis det ikke virkelig er vigtigt, hvorfor så lave den store emotionelle og tidsmæssige indsats på at finde ud af, hvad man skal gøre ved det? Det gider du ikke. Så det er en mærkelig form for apati. Så nogle levende døde, eller sådan et eller andet. Zombier, der går rundt. Blanke øjne, nej. På et eller andet, men, og det kan også godt være, at det bliver nogle helt andre ting, der lige pludselig gør, at der er nogle spørgsmål, som virkelig griber, hvor folk siger, nej, men det her er vigtigt. Et eller andet, der har at gøre med fremtiden. Et eller andet, der har at gøre med næste generation. Det kan være på andre spørgsmål. Det kan til med være, at det bliver omkring spørgsmål om uddannelse. At nu må det være slut med at blive ved med at forringe vores uddannelser, fordi hvordan skal vores børn så kunne blive alt det, vi gerne vil have dem til at blive ved? Det kan være bare... Ja? Delegation fra Albanien her i Danmark. Vi havde forskellige ting, vi skulle gøre. Vi var blandt andet på en skole, og så sagde læreren på denne skole, at med skolereformen har man pålagt skolerne, at børnene skal ikke længere lære digte, fordi man skal ligge overanstrengende. Så det er forbudt, og de har gjort det i hemmeligheden. Men bare apropos, you know. Hvem ved? Altså det, jeg ved, så... Jamen det er jo et godt spørgsmål. Altså heldigvis så plejer der jo ske noget. Altså på et eller andet tidspunkt, så er der et eller andet, der udløser noget. Der er jo sådan nogle ting der, det er jo lige det der for det kulturelle grundlag til at smuldre. Ja. Det er jo basis. Jeg er så glad for, at jeg er gået i skole dengang, men det er så fast, at går både forfra og bagfra. Så kan man lige pludselig, når man læser noget, så kan man opfatte det ovenkøbet gengivet bagefter. I dag, når børnene de læser, det kan godt være, at de kan læse 459 i stedet for 431 sidste gang. Og så når de har læst 451, 459, så siger man, og hvad stod der så, når man lukker bogen? Det ved de sgu da ikke, for det ved, hvordan de har læst overhovedet. Men de har læst det perfekt op. Og så siger Bondo Christensen, ja, men vi er altså blevet bedre til at læse her i Danmark, og det går fremad. Men altså uden stået i verden, der er de altså kommet sådan et stykke videre, så vi er stadigvæk kommet endnu længere bagud, end vi har lavet hed til. Så det er jo nok forklaringen, hvor mange af de ting, vi sidder på. Altså nationer har også brug for en vision. De har brug for en årsag til, at man skal være der. Noget, man kan være stolt af. Noget, man kan gå op i. Ja, det er det kulturelle grundlag. Og hvad er de store visionære, de store visioner for Danmark? Der er jo intet. Og så kan man jo så tage en stor slåskamp omkring grønhøstermodellen. Og jeg er der imod den. Jeg mener, det er helt absurd.
Men igen, det skal man da også gøre, men du skal have en idé om, hvad det, der skal bygges, hvad det, der skal gøres. Det er jo fint, at vi har haft en dansker ude på, op på den internationale rumstation. Det er jo meget fint. Men, det er jo ikke nok. Det er et lille bitte bidrag til at... Ja. Men der skal være et program, der skal være en proces, der skal være... Det skulle være noget... Vi skulle jo have danske astronauter, som underviser de danske skoleklasser fra rummet. Det rykker. Sådan nogle ting. Jeg tænkte på, at man på et tidspunkt tænkte jeg på, at måske kunne vi sammen med kineserne lave et eller andet op på Grønland. Fordi der var det her projekt fra, jeg tror det kører stadigvæk, Umkar, som er en ø i Rusland, hvor de har nogle lidt lignende omstændigheder, som der er op på månen, specifikt i de her lavarør, som der er under overfladen, hvor man ligesom kan beskytte sig også fra asteroider og sådan nogle ting, meteorer. Så jeg tænkte, måske ville det være noget for Danmark sammen med Kina at sætte sådan noget i gang op på, som ligesom er et skridt til en månebase for eksempel. Altså Danmark, ikke? Altså kineserne og grønlænder snakker sammen, og grønlænderne vil gerne have lufthavn, og kineserne siger, men det vil vi gerne bygge. Så sker der noget. Så melder den danske regering sig på banen. Det går ikke. Det går ikke. Vi kan ikke have, at kineserne bygger lufthavne på Grønland. Og hvorfor ikke det? Jo, fordi så kunne det jo være, at amerikanerne føler, at kineserne vil presse dem ud. Og det er jo igen, altså... Man har de, indimellem så kommer det de her artikler i avisen, som skal vise, hvor truende kineserne er. Og så fortæller de så om alle de havne, kineserne har investeret i. Som om, at det, at kineserne investerer i havne eller i en lufthavn, er det samme, som at kineserne bygger en militærbase, som amerikanerne ville have gjort. Ik? Men det er sådan er det jo ikke. Jo, det er rigtigt, at når amerikanerne bygger en lufthavn på Grønland, så er det fordi, det er en militær lufthavn. Når kineserne bygger en lufthavn på Grønland, så er det ikke en militær lufthavn, det er en civil lufthavn. Det samme med havne. Alle de her projekter, kineserne har, er ikke fordi, der skal være krigsskib i dem, det er handelsskib. Men det er... Så jo mere samarbejde vi kunne have med Kina i den her sammenhæng. Altså Kina netop nu er jo en ambitiøs, også når det gælder Arktis. De vil, og interessant nok, altså, der kommer vel her, går jeg ud fra om et par dage, så kommer der en stor historie, når det Mærsk-skib, som er kommet helt over fra... Nej, det var ikke fra Vladivostok. Hvor var det, de kom fra? En eller anden kinesisk havn. Og som allerede har været igennem hele vejen op nord om det eurasiske kontinent. Og nu er de så på vej ned, jeg tror det er Sankt Petersborg, der var deres endestation. Jo, de skulle rundt om derovre, så ind gennem Skagerrak. Ja, men de har kommet igennem alle de isfyldte farvande, dem har de passeret. Og det her er et specialbygget containerskib, skråstreg, isbryder. Det er et eller andet særligt forstærket, som kineserne har bygget. Til netop at kunne sejle den nordlige rute, eller hvad vi skal kalde den, arktiske silkevej. Så det har man gjort, det er jeg da sikker på, man har filmcrew med og sådan noget der. Der kommer en masse historier om det på de forskellige ting. Og de har så sagt, de vil ikke gå ud med det, før at de har gennemført hele rejsen. Af en eller anden årsag. Men det er jo interessant, og det er første gang, man gør det med et containerskib. Ja. Og det var en prøve for at se, om det kan lade sig gøre, og det kan det åbenbart godt. Og man sparer rigtig, rigtig mange kilometer gennem at sejle den vej. Ja, takket være klimaændringer. Det siger man. Jeg vil sige det takket være klimaændringer, jeg vil sige det takket være moderne teknologi. Selvfølgelig. Fordi at du så... Det kræver... Ja, det er kun noget, du kan gøre i Ja, ja. Det er ikke noget, der gør. Det vil være ambitiøst at forsøge i hvert fald. Ja, med tiden. Men det sparer en tredjedel af vejen. Så,
Så det er jo interessant nok, og det er jo sådan lidt mærkeligt, fordi Mærsk, det er jo trods alt har hovedsæde her i Danmark, ikke? Arktis, vi er en af 5 arktiske magter med Grønland. Hvorfor er vi ikke med? Den arktiske silkevej, det er indlysende. Det er noget, Danmark burde være rigtig stort i. Inklusiv, at altså, der er sådan nogle helt basale ting, som at når man nu begynder at sejle den vej deroppe omkring, så skal du have sørge for, at hvis de skibe kommer i havsnød, så kan du hjælpe dem, altså både med hensyn til at undgå forureningskatastrofer, men også hjælpe folk osv. Der er et helt apparat, det er jo indlysende, at Danmark skulle være med i det sammen med russerne og sætte det op. Når det gælder normale silkevej, altså så siger man så, hvad har det med os at gøre? Jamen, hvad har det med os at gøre? Det er jernbaner. Vi har ikke nogen moderne jernbane i Danmark. Vi har ingen tog, der kan køre 200 eller 300 km i timen. Intet. Vi er ikke engang tæt på det. Det burde vi da have. Det siger sig selv. Vi burde finde ud af, hvilke af de her store infrastrukturkorridorer skal vi hægte os på, så at sige. Kineserne er mega interesseret i at bygge en Helsingborg-Helsingør-tunnel. De synes, det er et genialt projekt. Det vil de gerne lige bygge. Der er så mange ting, hvor det er helt naturligt for os at være med. Og det er det ikke, fordi vi nægter at tænke stort. Vi nægter at have visioner. Vi nægter at tænke på fremtiden. Hvis vi så gjorde det, ville der jo komme en begejstring. Det tyder jo på, at i visse af nogens øjne er jeg en gammel mand efterhånden. Jeg kan huske forskellen mellem før og efter Storebæltsbroen. Inden Storebæltsbroen var færdig, så var der en evindelig diskussion om, hvor er det altså synd, at nu får vi Storebæltsbroen. Og vi har jo altid haft færger i Danmark, så sejler vi over færgerne, så kan vi få en kop kaffe, mens vi venter, og det er så hyggeligt, og det er så dejligt. Og når man så skulle åbne det, så sagde man så, jamen så må vi sørge for, at der er en færgefart hele tiden, også ved siden af. Fordi der er jo alle de her folk, der vil være bange for at køre igennem tunnelen. Ikke? Og så videre, og så videre. Dagen efter, at Storebæltsbroen var åbnet, så alle modstandere, og de blev pludselig konvertitter, de var helt begejstrede. Det var fantastisk. Nej, ikke sådan en Mikkelsen, som indvidede den ude imod den, og det blev jo ved med at være. Ja, okay. En person. Jo, og der var der også, altså, og dem der, der så skulle ikke, der ikke tog at tage gennem tunnelen, altså der gik jo et par uger, så måtte man nedlægge det der, for der var aldrig nogen, der kørte med det. Og så flyttede det sig, og så var der en begejstring, og lige pludselig så havde folk en klar idé om, at jo, det kan godt være, at der står en hel masse og fortæller, hvorfor tingene ikke kan lade sig gøre. Og når det så bare er der, så er det et fantastisk fremskridt. Og den begejstring gjorde, at vi fik Øresundsbroen. Fordi mens svenskerne forsøgte at sabotere det og lægge sten i vejen osv., så begyndte danskerne bare at bygge. Og så sagde vi, begynder at bygge vores landprojekter osv., og så når I er færdige med jeres miljørapporter, så kan vi så fortsætte. Og så kom det. Det må man sige. Eller altså ikke den tyske regering med mere nogle masse miljøorganisationer, der har en masse... Nej, det er fordi, det sker jo kun fordi, at man politisk tillader det ske. Det er jo det. Det må sige. Og så har du, og så kan du jo så have, så har du... Det er meget stærkt på miljøbevægelsen. Det må man sige. Og så har du jo også, så har du sådan nogle, som dem, der købte, hvad hedder det, færgerne dernede, Scandlines. Ikke? Og de købte, når de fik den billigt, fordi man vidste, om 8 år, så kommer der en bro. Og så tager de jo bare et par procenter af deres salg, og så smider de så det ud over forskellige lobbygrupper og det ene og det andet, ikke? Og for hvert år, de kan forsinke broen, så tjener de styrtende på det. Det er deres guldår, det der. Ja. Det er deres guldår. Det er klart. De har interesse i det. Selvfølgelig har de interesse i det, ikke? Ligesom Wall Street, ikke? Wall Street har interesse i, at økonomien går af helvede til, at de tjener penge på det. De tjener mest penge på krig og sådan noget, ikke? Også det. Først ødelægge det hele og sælge våben til, og så bagefter bygge det op, ikke? Så
Men så, vi må ud, og vi må ruske, og se, om der ikke er liv der. Og så på et eller andet tidspunkt, så er der nogle folk, der... Nogle af de her folk, som ellers ikke rigtig kan tænke store tanker, som så måske bliver begejstret. Det er udfordringen.